Så. Ja. Ja. Hvad skal vi? Jamen, hvad tænker du? Jeg ved også ikke. Men vi kan jo stoppe med at præsentere mig. Jeg har aldrig været på kanalen. Ja. Det er Lasse VK. Lasse Vestergaard Christensen. Ja. Og han bor på Lokesvej nummer. Du må give mig så meget. Og han er bøsse. Nej, det er han ikke. Han er bare en god ven. Ja. Men så I kan huske, så har Sune og Twitchai Vores egen kanal. 4, men det har jeg også. En S'er har jeg. Det har jeg også. Det er sådan en punktum. Fuck you. Men Nu nu bum! Nin, punktum. Pur! Men nu ved I sgu bare, hvor han bor. Jamen, skal vi udfordre hinanden i noget? Om hvad? Hvad er det der for noget citroner? Det drejler. Det er sgu... Spastiker. Nå, men det kan måske være, at vi optager det senere også. Ja. Så Men vi vil bare lige præsentere mig. Vi ses. Hej hej. nu er vi tilbage. Vi har sådan nogle her. V6. Jeg har aldrig prøvet at smage det før. Så Ja. Men lad os prøve. Og husk, der går nok et minut efter, så tager vi den her, ikke? Men vi starter med den sorte. For vi skal også lige nå at kommentere, hvordan vi synes, det smager. bukserne stærken. Ja, ikke? Det er sådan lidt stærkt. Altså, det skulle lige en ny en. Så var den. Så var den. Så med smag af sød lakrids. Og det bliver mega stærkt lakrids. Men altså, det er bedre, at man går ned og køber den der 3 gange med de der ruller, så man har 30 stykker. Skal jeg se, hvor mange stykker man har den her? 48. Er der? Hvor den kan... Hvor lige står? 48 stykker. Sæt den lige hen, så man kan se det. 48 stykker. Der kom lige noget i vejen. Ja. Men det her så kommer... Det er værd at købe. Nej, ikke lige værd. Nej. Men det smager fint. Ja. Og skal vi prøve det andet her? Ja. Den her. Det er 6. Og jeg vil Vi er 6, mere. og der Hvad? var slut. Sådan der. Og husk, man kan ikke skylle væk efter. Er I klar? 3, 2, 1. Var det meget, Men det var meningen. Ja, det smager faktisk rigtig godt. meget myld i det. Ja. Men det var jo bare meningen, vi skulle lave en video, hvor vi bare lige præsenterer mig. Men jeg tænkte, hvorfor prøver vi bare smage på V6? Okay, Der. vi kunne ikke lige se det. Kan jeg lige kigge? Men der er også noget først til den her. Ja. Men det er pengene værd. Ja. Men nu er der nok kun Vi ser. 46 tilbage, fordi vi har spist 2. Jamen, skal vi sige? Ja. Nå, men så var der ikke nok plads på iPad'en. Nej. Ja, men det her det er penge værd. Og så skal vi prøve med begge 2. Ja. Så vi kan prøve. Men 3, 2, 1. det skal man aldrig gøre. Det bliver meget stærkt. Ja. Det tror jeg. Vi klipper lige det her. Ja. Nu er vi tilbage, og der... Ja. Det var... Jeg fik et udklip. Ja, og... Og vi vil bare lige sige farvel. Det glemte vi lige. Vi ses. Ses.